aften udgør afslutningen på en serie, som begyndte med Martinus' verdensbilleder og kristendommen. Dernæst Martinus' verdensbilleder og de idealistiske bevægelser. Det næste var Martinus' verdensbilleder og tidens politiske bevægelser. Og mit sidste foredrag handler om Martinus' verdensbilleder og et internationalt verdensrige under skabelse. Når jeg har valgt disse foredrag, så er der naturligvis bag dem en ganske bestemt grund. Og grunden er den, at vise dem, at Martinus' verdensbilleder er meget livsnært, indeholder analyser, som, om de forstår dem rigtigt, gør deres hverdag lettere. Det jeg har ønsket at gøre, er at vise dem det enorme overblik, det menneske får, som sætter sig ind i disse analyser. De må jo aldrig glemme, at det hver eneste foredrag heroppe jo aldrig kan løse for dem livets problemer. De udgør kun en inspiration for dem til at studere hans værker. Og her vil jeg gerne indskyde, at på samme måde som man i livet skal løse sine problemer, på samme måde som man slår et søm ind med spidsen først, så har man størst mulighed for, at ikke hele væggen bryder sammen. Således skal man også, når man nærmer sig Martinus' tankeverden, helst begynde med hans små værker først. Og her kender jeg ikke nogen skønnere bøger, der kan få livsvarig betydning for et menneske, end omkring min missions fødsel og påske. Martinus har jo arbejdet et langt liv, og som forfatter sat en så rig høst af vidunderlige bøger, at der er nok at tage fat på. Men jeg giver dem altså dette råd. Begynd i det små. Og endelig en ting. Kom meget hurtigt bort fra tanken om høj udvikling, klassificering af deres medmennesker og illusionen om, at de i dette liv moralsk set kan nå umådeligt langt frem. Det kan vi ikke. Man kan ikke moralsk set rykke sig selv op ved hårene. Det er ganske udelukket, og Martinus' verdensbillede sigter ikke imod at skabe mennesker, som lever uden for menneskets almindelige hverdag. Når jeg i mit første foredrag talte om Martinus' verdensbillede og kristendommen, gjorde jeg det ud fra dette symbol, de kosmiske impulser, og viste, at vores jordklode ikke alene er i forbindelse med denne impuls, men nu står over for mødet med en ny impuls. Og jeg påpegede, hvad jeg stadig finder meget værdifuldt for dem at kende. Denne impuls indflydelse på deres liv i dag. Vi har nemlig her den impuls, der ligger til grund for buddhismen, hinduismen, kristendommen og muhammedanismen. Altså alle de humane religioner, som nu langsomt nærmer sig et stadium, hvor de har opfyldt den mission, der var deres. Men når mennesker beskæftiger sig med denne impuls, glemmer de meget ofte, at det er kræfterne fra denne impuls, fra Norge, som koncentrerede sig i sætningen øje for øje og tand for tand, der fremdeles ligger til grund for deres vane funktioner. Et menneske består af vaner, og mange af dem vil ikke finde noget for en højere morals domstol.
mængder af mennesker, som møder et arbejde som dette, tror, at de er meget højt udviklede her. Og en ganske forsigtig undersøgelse af den sjælelige ligevægt, de er i besiddelse af, og de forestillinger, de lever på, og den trang til at dømme og vurdere andre, de er i besiddelse af, afslører rødderne tværs igennem denne impuls og dybt nedad. Mennesket er ikke så langt fremme åndeligt, som det forestiller sig, og selvom jeg i min pure ungdom havde så uendelig let ved at udnævne søde og rare mennesker til meget højt udviklede mennesker, så har jeg stadigvæk Martinus' ord klingende i mine ører. Du skal være varsom med at udnævne mennesker til højt udviklede mennesker, for alene det, at de er født på denne klode, er i sig selv en betænkelig sag. Jeg siger dem dette, fordi når et menneske nærmer sig sit livs afslutning og ser tilbage over mange års virke, så ser det jo mere end nybegynderen faren ved dette strålende verdensbillede, som dårligt nok har fået sin første lille spæde spire op over denne klodes mentale jord. Vi er lykkelige, at vi møder det. Skønt er vi. De vil netop se, at mødet med disse tanker kan konfrontere dem med dem selv i et sådant omfang, at der kan komme dage, hvor de gribes af dyb depression ved tanken om deres indre viden om, hvem de i virkeligheden er, for de må altid huske, at når et menneske i ensomhed ransager sin egen sjæl, er det ikke ensbetydende med, at han er sammen med sin bedste og mest velvilligt indstillede ven. Men altså, denne moral, rigtig moral, den har trængt sig ind i alle de eksisterende religioner og står meget stærkt i kristendommen med sin hellige vrede og sin retfærdige harme og den øvrige trang til at dømme, som præger så mange, både kristne mennesker og buddhister. Ikke så meget hos hinduerne, fordi, og heller ikke i så udpræget grad hos buddhisterne, fordi de har reinkarnationen, det vil så igen sige, de har en langt større åndeligt baggrund i almindelighed og vurderer livets tilskikkelser med. Men vi, som er berøvet reinkarnationen og vokser op i en forestilling om, at vi er en frugt af vores forældre og lidt længere fremme på vejen, en frugt af gener og kromosomer, at vi er i virkeligheden uden virkelig perspektiv i livet. Vi tror, ikke de og jeg, men det store flertal, virkelig, at de kun har dette ene liv, og at døden betyder en endelig udslettelse. Men verden over er enorme kræfter i bevægelse, fordi der nu stråler en ny kosmisk impuls ind over kloden. Og her var det så, jeg sluttede det første foredrag med at understrege for dem en ting, som jeg finder uhyre vigtig, som glemmes af mange mennesker, også på denne plads. Og det er, Martinus' arbejde er kristendom. Martinus udgør ikke i sig selv nogen som helst model. Modellen er stadig den skikkelse, der fra korset kunne sige, det er fuldbragt. Hans lærer var født, den lærer, som en gang i tidens evige løb skulle velsigne hele menneskeheden. Det ligger meget nær, når man møder en åndelig lærer, der er følge ældgamle følelsesmæssige tankebaner og næsegrus kaste sig i støvet. Jeg kan forsikre den for, det var ikke let, da jeg i New Delhi efter et foredrag oplevede 1200 indere styrte op imod mig. Jeg troede til kun, de ville lynche mig. Jeg havde fortalt dem om Martinus' barndom, ungdom og hans åndelige oplevelser og de konsekvenser, denne åndelige oplevelse ville få for menneskeheden.
Jeg troede, jeg havde såret deres følelser, og jeg vil ikke sige, at den kolde sved sprang frem på panden af mig. Jeg vil kun sige, at jeg var lidt chokeret ved at se dette menneskehav komme imod mig. Men det var kun for at kysse mine fødder. Og der vil de altså se, det er den tilbøjelighed, vi må komme til livs. Martinus' arbejde udgør det største defensorat for kristendommen og afslører for dem Jesus af Nazareth som den største lærer og frier os fra den personlige tilbedelses vanskeligheder, i det han lærer os kunsten at holde hele vores bevidsthed rettet imod den guddom, hvis søn vi er. I mit følgende foredrag viste jeg dem den udvikling, vi befinder os i. Jeg viste dem i korte træk, hvorledes vi befinder os her. Kommer og mineralriget, at se og planteriget, dyreriget, og nu befinder os her ved selve dyrerigets begyndelse, og endelig selv eksisterer her i nærheden af dette punkt. Symbolet dækker bøndens mysterium og viser, at Martinus' arbejde har to sider. Den intellektuelle, pas på den, som giver dem disse analyser i hånden. Disse analyser, der kan blive en lysende vej i deres ensomme daglige liv, men er en rædsel at høre over kaffekopper. Jeg har aldrig tænkt, at det skulle blive en hobby, hvor man sidder og spiller bold med soler og mælkevejssystemet, systemer og glemmer i virkeligheden den indstilling, et menneske må have, når det beskæftiger sig med disse høje ting. Det gælder fremdeles for mennesket, som er dyb åndelig hunger, søger frem. Tag dine sko af. Stedet, du står på, er helligt. Kundskaben har en udmærket plads i vort liv. Udgør nøglen til en vækst, der fører til det næste stadium. Det stadium, som kun beherskes af et eneste talent, men som også giver dem den største frugt, et menneske kan få. Nemlig visdommen, det rene hjerte, den ydmyghed, i hvilken alene Gud åbenbarer sig. De kan bevise Guds eksistens så meget de vil. I den time, de skal dø, gavner al den viden dem meget lidt, hvis de aldrig ærligt har forsøgt at omsætte den i værre måde. Og jo mere de omsætter den i værre måde, jo tavsere vil de blive, og jo mere vil de opdage, at mennesket, der søger Gud, behøver mig en ensomhed. Her har de kundskab. Den har løst og vil fremdeles løse utallige gåder. Det er den, der har kædet disse riger sammen. Men den standser her. Her har vi alle de filosofiske systemer, men her har vi det mål, som Martinus med sit verdensbillede sigter imod. Den oplevelse, som aldrig kan nås ved nogen anden øvelse end godhed, kærlighed, ydmyghed og åndelig aktivitet i denne verden. Det vil så igen sige, at man en skønne dag forstår, at arbejde for høje sandheder, det er Guds tjeneste. Det er Guds tjeneste på det højeste plan. At denne Guds tjeneste er denne ferieby en frugt. Enorme bølger af ord er gået hen over denne plads. Men ud af de mange, der er kommet her, har der hele tiden været en lille, yderst beskeden procent, men den har været der hele tiden, som rakte hænderne frem og sagde,
er der ikke noget, jeg kan gøre. De må forstå, at disse ting kan tages på to måder. De kan tages på denne måde her, og vi må af alt for mange mennesker tale på denne måde. De må ikke glemme, at Martinus skrev Livets Bog så omfattende, fordi at et menneske i ensomhed kan læse den uden at have 120 ordbøger ved siden af sig for at finde ud af, hvad han mener. Den er skrevet til det åndeligt hungrende menneske og kan læses i stilhed og ensomhed af ham eller hende. Men den sigter med alle sine analyser kun imod det ene, at lære menneskene denne vej at kende, den dybe religiøse vej at kende bønnen, den indre og den ydre, frem til denne strålende oplevelse, som ophæver grænsen mellem den evige fortid og den evige fremtid. Jeg viste dem et område, hvor de idealistiske bevægelser, de politiske, såvel som de ideelle, eksisterer. Det er en af de fornemmeste symboler, en af de største kortlægninger af menneskehedens mentalitet, der nogensinde har fundet sted. Og jeg gik i dybet og viste dem, at deres bevidsthed er et resultat af spændingen mellem de to seksuelle poler i deres sind, mellem den maskuline og den feminine, og her den feminine og den maskuline. Mennesket vil jo meget gerne tro om sig selv, at det lever her, og det gør det også. Det gør alle mennesker, nogle i brøkdel af sekunder, andre i længere tidsrum, men det normale er den staten hernede omkring. Jeg vil ikke fordybe mig i disse ting, den kan jeg selv læse. Det, der her opdager mig, det er netop de idealistiske rørelser, bevægelser. Hvorfor? Fordi at de udgør jo en frugt af strålerne fra den nye kosmiske impuls. Den berører mangeartede sind. Nogle sind reagerer voldsomt over for den vegetariske tanke, for eksempel. Og de bliver så vegetariske, så de næsten dør af det. Lommerne fyldt med recepter og tro omtrent, at de kan spise sig op i himlen. Hvis ikke disse store kosmiske tanker kunne bevæge sig udenom disse religiøse sammenslutninger, disse idealistiske sammenslutninger, så var de dømt til at dø. Og hvorfor? Fordi alt for mange af disse sammenslutninger river en kosmisk tanke ud af den store kosmiske sol og tror, at de kan sidde og varme sig ved den. Det kan man ikke. Derfor vil de se, at idealisme så tragisk ofte havner i fanatisme, havner i grupper, der indbyrdes bekæmper hinanden. For nogle få år siden havde vi den vegetariske verdensbevægelses møde i Paris. Og de kom sådan op og skændes, at aviserne dagen efter skrev om de grøntsagsædende rovdyrs møde i Paris. Men det behøver man ikke at tage til Paris for at opleve. Så har vi fredsbevægelserne. Jeg vil aldrig genere en eneste af disse religiøse bevægelser, det er jo ikke min opgave. Men det er min opgave at gøre dem voksen. Jeg ser i hver eneste af dem en åndelig lærer, fordi de i deres liv møder andre mennesker og skal bringe disse tanker videre. Derfor ønsker jeg dem som åndeligt modne mennesker, at de kender faldgrupperne og kan se dem med det samme og ved årsagen til, hvorfor så mange af disse bevægelser går i stykker. Det skyldes helt enkelt, at de ydmyge og rene af hjertet i disse bevægelser aldrig tager ordet, men altid vil være de første til stille at forlade dem. Uden plakater, protestråb og noget som helst, de trækker sig bare tilbage og efterlader pladserne til kæmperne, til dem, der vil kæmpe for ideen. Og det er jo altid lidt kompliceret at kæmpe for freden. De vil se, det jeg ønsker at understrege for dem, det er, at overalt hvor de møder disse idealistiske bevægelser, møder de primært strålerne fra den nye kosmiske impuls, men her inkarneret i smågrupper, der ofte bekæmper hinanden, fordi disse mennesker ikke har en indre sjælelig kontakt med den helhed, ud fra hvilke disse tanker kommer. Jeg gennemgik en lang række og vil ikke her
fordybe mig i dem en gang til. Jeg vil kun gøre dem opmærksom på, at idealisme ofte er et tveægget sværd. Og har det været dem en stor kamp at holde op med at ryge, så lad være med at tage hævn, når nogen byder dem en cigar eller en cigaret ved at sige tak, jeg ryger ikke. Så bliver de ikke inviteret en gang der. Og demonstrerer heller ikke deres store kærlighed til dyrene ved en middag, hvor husmoderen og familien har gjort alt for at gøre dem alle glade ved at sige tak, jeg spiser ikke lige. Prøv selv at se det. De bliver ikke inviteret nogen af de steder mere. Og det forstår jeg. Fordi man kan nemlig sige de samme ting på en kosmisk, kemisk, helt anden måde. Man kan sige beskeden, de må mad undskylde, men jeg ryger desværre ikke. Hvorefter vedkommende normalt vil replicere, i med penge de så sparer. Det gør man ikke. Men, og det samme gælder jo med kød, de må undskylde, men jeg spiser altså ikke kød, men hvis jeg kan få nogle kartofler og spejlæg, så vil jeg være glad. De kan se, det er ikke idealerne, der er forkerte, det er måden. Det vil altid være måden, man praktiserer dem på. Og derfor vil de se, at vi inde på dette symbol her har to voldsomme kræfter imod hinanden. Et dræbende princip, som meget let kniger sig ind i al idealisme, og så kærlighedens princip, den virkelig dybgående tolerance forståelse. Og de vil sige, at så stærkt er det, at det jo kun er begyndelsen af den, vi oplever her, der er nok til at udslætte det dræbende princip. Det er inden for dette område, vi lever i helvede, og det er her, og det er nu, det er i vor verden. Og går vi så over til de politiske systemer, ser vi der nøjagtigt det samme. Vi ser, at politik for mange mennesker har afløst religion. De kunne, for jeg tror, disse stene er sløjfede, men de kunne på tyske kirkegård se gravstene, hvor der stod, han døde lykkeligt i troen på Adolf Hitler. Og det samme er nogenlunde overbevist om, man ville kunne finde i Rusland. Og alle de steder, hvor persondyrkelse finder sted, i det man erstatter personens autoritet med selvtænkning. I vort arbejde står de over for en viden, om hvilket det gælder, at Martinus stærkt har fremhævet. Tag det af mit arbejde, de forstår. Altså, det der sender en strøm af positiv livsglæde igennem deres nerver. Det der lader dem føle Guds nærhed, det der lader dem føle livets indre og dybe mening med deres eget liv. Men lad alt det andet ligge. Vi har mange kommende liv, hvor vi vender tilbage til dette arbejde. Vi skal ikke nå de uopnåelige mål i dette liv, men vi skal nå et mål. Vi skal nå dette at prøve at være mere menneske, end vi har været før. Og det opnår man ikke ved at hamre kosmiske analyser ind i hjerner, som kun kan modtage en begrænset del. Det opnår man meget lettere ved at forandre sig selv og være glad og optimistisk ved morgenkaffen, i stedet for at være sur og gnaven. Det er en lille øvelse, men mange har brug for den. De vil altså se, at inden for dette område her oplever vi de politiske kampe, som strækker sig fra junglen, det er mig, der bestemmer, fra kejseren, selvherskeren over alle russere, alle de personer, som bestemmer over andres liv, og frem til det moralske anarki. Det moralske anarki, hvad er det? Det er det, der er i det rigtige menneskerige. De kan næppe forestille dem, at Jesus af Nazareth behøvede politi til at passe på sig, ej heller Buddha, end sige Muhammed. De vil gøre den iagttagelse, at overalt hvor moralen trænger ind i sjælen, der udrydder den det dræbende princip, og en dag har vi et samfund uden penge. Et samfund, hvor et menneskes arbejdskraft alene udgør betaling for dets liv, og ikke for dets liv i en velfærdsstat, som vi kender den,
men et liv i en verden, som vi ville betegne som den rene luksus. Det vil så igen sige, vil de studere disse ting. Læs 4. kapitel i livets bog. Jeg har ikke til opgave her skulle erstatte dette kapitel. Jeg har kun til opgave at understrege for dem, at de må passe på, når de studerer de politiske bevægelser, for der møder vi det samme som i de idealistiske bevægelser. Et syndigt misbrug af ord. Ikke sandt? Før et valg. Stem på mig, og jeg vil bringe jer i paradiset. Efter et valg, de må undskylde, at skatten stiger. De vil se, der er noget, der hedder valgflæsk. Og når det drejer sig om flæsk, kan der kun være tale om dyreriet. De vil altså der lære dem selv at forstå, at selvom vi ikke er langt fremme, så er vi dog så langt fremme, at vi har hemmelig stemmeret og aldrig behøver over for noget andet menneske at stå til regnskab for, hvilket parti vi stemmer på. Vi ved i vores hjerte, at vi lægger vores stemme der, hvor vi føler med vores instinkt eller intuition, at disse mennesker vil det rigtige. De ser altså, hvorledes at man inden for det politiske parti, partiers dannelser, kan træffe rene forbrydere, gangstere og mennesker med meget varme hjerter, der virkelig offrer noget for at løfte menneskeheden frem efter. Det vil så igen sige, vi lever i en mærkelig verden. Vi lever i en verden, hvor det er døden, der hersker, hvor alle kulturer er i brand, og hvor det er en natur, tværs imod kristendommen, for mennesker at svare på irritation med irritation, på had med had, på vrede med vrede. Ellers havde vi ikke retfærdig harme. Ellers havde vi ikke disse forfærdende tanker, hvor mennesker kan betegne deres stighedsanfald som hellige, eller tjenende den eller hin sag, de nu sværger til. Vrede og had er dødens symboler. Det et menneske skal lære sig igennem Martinus' arbejde er, at tage alle sine forestillinger op til revision, alle sine tanker, og undersøge, om virkningen af denne eller hin forestilling gør denne eller hin fortræd. De må ikke glemme, vi lever ikke i en verden af hvidt og sort. Vi lever i en verden af større og mindre under. Og i alle livets forhold, hvor vi skal vælge, må vi spørge vores bange hjerte. Er det, jeg nu vælger, et større onde, eller et mindre onde? Jeg lever her på en plads, hvor det, ja, nu har kommunen endelig taget denne byrde fra mit sind, men ellers har jeg dog i alle disse mange år heroppe måtte udrydde muldvarpe. Jeg har stadigvæk musene, rotterne og så videre på min samvittighed. Jeg kan jo ikke, så snart gæsterne her er rejst bort, åbne dørene og sige til musene, så! Nu står springnergræsserne åbne, og nu kan I hygge jer hele vinteren. Til muldvarpen, bare mor og jeg, lav det hele om til en slagmark, en pløjemark inden foråret. Prøv at forstå, vi står alle, selv det mest humanistisk indstillede menneske, kan jo opleve en dag og opdage, at hans hår er fuld af lus. Jeg tror ikke, det sker dem. Jeg tror, de er så rene, så hygieniske, at, ikke, at de ikke oplever den. Men de kan dog møde sådan et menneske, og det vil dog være hyggeligt, ikke sandt? Han sagde, dig har jeg jo helt glemt. Her er 15 lus til dig. De kan se, problemet eksisterer for os alle sammen, for vi er i den dræbende princips zone, og vi må derfor spørge, skal musene, muldvarpene og lusene, skal de være her, eller skal vi være her? Derfor må de forstå, at al åndelig vækst går langsomt, går meget langsomt, og at det jo ikke nytter, at man løser et problem ved at gøre et andet menneske til hæler. Derfor siger jeg dem, at Martinus har ret, når han har tegnet alle hidtil eksisterende kulturer som værende i brand. For vi har jo ikke alene fysiske muldvarpe, mus og lus, vi har dem jo også på det åndelige plan. Der er stadigvæk utøj, der klæber til vores sjæl, og som skal fjernes. Og derfor er det, han hele tiden siger, og glem aldrig, denne sætning, for den blev sagt til 600 mennesker, som sukkede temmelig dybt, da den var sagt. Jeg foretrækker
at være sammen med en hjertevarm og god kødspiser, som efter sin middag tænder sig sin cigar, frem for at være sammen med en sur og fanatisk vegetar. Det er altså der, denne indstilling. Prøv at forstå, at det er livsmåden, livsmønstret, det drejer sig om, og at de og jeg ikke kan styrke fra denne tilstand og til den, der er markeret heroppe med dette høje lys. Vi lever i dødens verden. En forfatter har udtrykt, at om alle mennesker vidste, hvad mennesker sagde om hinanden, ville det være så godt som umuligt at finde et menneske, der havde bare fire venner. Vi er, i kraft af det overgangsvæsen, vi er mellem dyr og menneske, dømte til at kamuflere vores tilværelse. Vi er ikke indvendige, som vi er udvendige. Det er kun dyret og det ganske lille barn, som endnu ikke har lært at finde en grimasse, der kan passe. Vi andre har tilbragt hele, den bedste del af vores barndom, vores ungdom og vores manddom, med at finde disse masker og leve så nogenlunde trygt bag dem. Men hvor trygt? Derfor vil de se, at det vi er i pære med, er det største kosmisk-kemiske eksperiment i vores liv. For vi har her den verden, som vi har skabt, magtens, militærets verden, pengenes verden og kanonernes verden. Og så drømmen. Drømmen om United Nations. Se her denne verden, der er 3D. Prøv at forstå, at vi med svimlende fart kosmisk styrer imod en tilstand, hvor disse to tredjedele skal udslættes. Tilbage bliver alle de lande, hvis overvejende del af befolkningerne er humanistisk indstillet. Her hvor klimene klar, har han en raket, må vi have en, der er større end hans. Vi ser, hvordan der kæmpes. Penge, kanoner, raketter kæmpes med magt. Og det fører til katastrofe, fordi den klode, i hvilken det foregår, for længst har truffet sit valg. Denne klode er på vej imod en humanistisk og meget skøn verden. Og det er kræfterne fra den nye kosmiske impuls, som befordrer nu, at et gammelt hus, smykket med dyrets tegn, vil blive brudt ned og simpelthen totalt fjernet fra sin grund, før det nye hus kan blive rejst. Og det er det egentlig, hvor jeg ikke ser, at kampen står. Vi kan gå mod disse idealer, tilbyde dem, acceptere dem. Men vi kan jo også søge mod dette ideal. Vi kan jo søge mod en verden, der ytrer sig enig i os selv, derved, at vi, hver gang vi møder en sådan mørk impuls, der trænger ind i vores sind og fylder det med vrede og bitterhed, da at gøre et eksperiment. Det er privat, fordi det har jeg gennemprøvet i mit liv, og efterhånden nået til det resultat, at dette kan faktisk enhver gøre. Vi kan jo ikke undgå at blive såret. Vi kan jo ikke undgå, at folk har, skal vi sige, ikke så pæne tanker om os. Vi kan jo ikke undgå at møde mørket på vores vej. Når det sker, der har jeg vendet mig til en ting, som jeg ikke kunne i de unge år. Jeg har vendet mig til at sætte mig ned og sige, så gerne. Nu holder du mund i 3 timer. Det er ikke noget uoverkommeligt tidsrum. Men det er meget alligevel. For når de 3 timer er gået, så siger jeg stilfærdigt, har du kunnet gøre det i 3 timer, så kan du også gøre det i 3 dage. Og når de 3 dage er gået, så har jeg normalt fået så meget perspektiv imellem mig og det oplevede, at jeg kan sætte mig ned og grine af mig selv. Og det er den eneste, man skal grine af i det her liv. Ser de, der ligger i dette,
at opbygge i sin sjæl et åndeligt bjerg, man kan trække sig tilbage til, når livet udenfor raser lidt vel hårdt. Der ligger en uendelig fred, og der ligger en glæde, som de vil opleve, når de skal dø. Vi kom nøgne, vi skal gå nøgne. En dag er dette liv rundet ud, og vi står over for det, mange tror er udslettet. Jeg har oplevet det, og derudfra taler jeg. Der kan ske af en fred, som overhovedet ikke kan udtrykkes med ord, tænker sig over deres sjæl, og en forventning af ubeskrivelig glæde fylder deres sjæl. Arbejder de med deres altind, og tager disse ting så alvorligt, som de skal tages, vil de aldrig inden for seksuelle områder bevidst påføre et andet menneskes sorg, smerte eller fortræd. Nægter de at give voldet plads i deres sind, og lærer de dem selv kunsten at tie på de rigtige steder, så kan jeg sige dem en eneste ting, og det er, at så har de også fået lagt kursen i den rigtige retning. Så er kursen ikke alene mod fremtiden, men også mod en fremtid i skønhed og lys. Så er det som en klode, der stiger af mørke frem op imod en lysende sol. Der er ingen steder skrevet, at det er let at forvandle vort sind. For vi kæmper med vaner, som har rødder i de tusinde liv før dette, og vi høster en selv i dag fra disse tusinder af liv. Men det kan gøres, og det der betyder noget for den verden, vi går i møde, det er slet ikke dette, at vi får en verden, der er ordnet. Det er slet ikke dette, at intuitivt benådede mennesker bliver denne verdens øverste ledere, og at alle regeringer er undergivet denne centrale regering, og at alle fysiske, alle materielle værdier er fordelt. Hvad glæde skulle vi have det, hvis vi stadig var bitre, triste og ulykkelige? Problemet er ikke, hvor stor en indkomst vi har. Problemet er stadigvæk den lykkelige mand uden skjorte. Problemet er stadig dette, at nå frem til en indre sjælelig balance, der bevirker, at den materielle verden, det materielle plan, viger i en sind, at kunstneren i os, den er Gud skabte menneskekunstner, livskunstneren par excellence, at han stiger ud af dyreverdenens grå skygger, kaster sin dyre ham og opstår som mennesket i Guds billede, skabt efter hans lignelse. Derfor vil de sikkert godt kunne forstå, at om end vi møder disse ting, denne livskunst, som beskedne amatører, og endnu er amatører i kunsten at regenere, kunsten at tige, kunsten at lade vores egen vilje vige, træde ud af billedet og sige, all right. Vil de have det sådan, så lad dem få det sådan. Det kræver overvindelse, men det giver noget, som krigen aldrig kan give. Det giver fred. Man er da nået til én ting, som jeg anser for den væsentligste, som jeg vil slutte med, og det er dette, at der er man kommet på sporet af en sandhed, som aldrig skal forgå, nemlig den, fra den mindste splint, der giver dem en blodforgiftning, som tager deres liv, til det skarpeste svær, det være sig stål eller en tunge, som gennemborer deres hjerte, så er alle disse ting kun de instrumenter, som Gud anvender til at forme deres sjæl og opbygge dem som mennesker. Træn dem op i alt, hvad de møder, aldrig at gøre denne eller hin til
til årsagen. Årsagen til enhver smerte, vi møder på vores vej, er os selv og selv alene. Når denne viden har dannet en talentkerne i deres sjæl, lad den være så spændt den værre vil, den er den største hjælp til den fred, de og jeg længes efter at eje. Tak for jer.